Velkommen til Nymarksskolen, jeres idrætsskole i Slagelse. Her er det trygt for børn og forældre at vinke farvel både på første skoledag og gennem resten af skoletiden. Begge vores børnehaveklasser starter skoledagen med at farvelægge hver deres morgentegning for at komme stille og trygt i gang med dagen. Samlet vores fagligt dygtige, passionerede medarbejdere arbejder vi både med ord, tal eller andre håndgribelige emner som mængder eller klokken, og børnene er selv aktive med skrive- og taløvelser på gulvet eller når de spiller spil eller på anden vis lærer gennem leg. Vi laver legegrupper til børnene, så vi sikrer, at alle også har nogen at lege med, når der er frikvarter. Legegrupperne skiftes løbende, så børnene danner venskaber på kryds og tværs af klassen. Hver formiddag og til frokost har børnene pause, hvor de først får noget at spise, derefter leger de på indskolingens legeplads. Vi prioriterer højt, at børnene er aktive og udendørs, når de har frikvarter. Det er også grunden til, at idræt er en central del af Nymarksskolens DNA. Og til siden. Og til siden. Og tilbage. Godt. Vi er Danmarks første idrætscertificerede skole. Alle klasser har 5 lektioners idræt om ugen, og bevægelse er en naturlig del af den daglige undervisning. Til idrætsundervisningen er der fokus på de simple bevægelser. Det kan være at kravle, løbe, gå eller hoppe. Og hoppe på venstre ben rundt imellem hinanden. Og så slutter vi altid idrætstimerne med valgfri legeøvelser. Her kan børnene for eksempel spille bold, chippe eller måske lege fangeleje. Hey, godt gået. Flot, Kian. Godt gået. Idræt, bevægelse og leg er også nøgleordene, når skoledagen slutter og eleverne starter i SFO. Vi sikrer den bedste mulige overlevering fra skole til SFO. SFO-medarbejderen kommer i slutningen af sidste time, så SFO kan tage de nødvendige hensyn, hvis et barn har et særligt behov. Når SFO-medarbejderen overtager klassen, spiser børnene et stykke frugt og måske nogle rester fra madpakken, inden legen og aktiviteterne begynder. Til sommer bliver Nymarksskolens SFO også idrætscertificeret. Gennem pædagogisk idræt og bevægelse styrker vi fællesskaberne og børnenes motoriske udvikling. Vi er ofte i gymnastiksalen, hvor vi spiller bold, er i gang på rullebrættet eller danser. Vores dejlige bålhus er et samlingspunkt, hvor vi bager snobrød og spiser varm suppe. Omkring bålhuset kører børnene mooncars og løbecykler, og inde i huset kan de snitte i træ eller have gode samtaler enten med andre børn eller en af de voksne. Når vi er indendørs, er vores Lego-bord et stort hit. Her slipper børnene fantasien løs, når der bygges flotte kreationer, og i læsehulerne kan børnene fordybe sig med for eksempel bøger eller spil. Vi har fokus på det enkelte barns læring og trivsel. Samtidig med, at vi skaber rammer, hvor fællesskaber blomstrer og venskaber opstår. Vores læringsmiljøer giver plads til både individuel fordybelse og samarbejde. Og som idrætsskole dyrker vi både den fysiske og mentale sundhed hos alle elever. På Nymarksskolen får dit barn det rart fra skolestart. Vi giver børnene en så glidende og tryg overgang som overhovedet muligt fra børnehave til skole. Til foråret inviteres alle børnehaver med kommende børnehaveklassebørn på besøg i skolens børnehaveklasser. Her kan børnene opleve skolen, vores hverdag og få en bid af, hvad det vil sige at gå i børnehaveklasse. Og i juni, kort før sommerferien, inviterer vi alle kommende elever og deres forældre til et orienteringsmøde. Vi glæder os til at se jeres barn på Nymarksskolen. Indsigt giver udsigt.